Mange af os er nok vokset op med historierne om den honningglade Bjørn Peter Plys og hans eventyr i 100 meter skoven. Men drømmer du om at eje en af de fine illustrationer fra forfatteren A.A. Milnes populære børnebøger, så skal du grave dybt i honningkrukken. Læs også festivalen Hvis navn, man ikke må nævne, det minder om, da det ikke måtte hedde Disneyland, da et britisk auktionhus for nyligt solgte en 92 år gammel original Peter Plys tegning, lød hammerslaget nemlig på intet mindre end 3,6 millioner kroner. Det skriver The Guardian. Det er illustrationen her, der har opnået det rekordhøje hammerslag. Foto: Chris J. Ratcliffe. Copyright 2018. Get to Image. Meget mere værd end forventet illustrationen, der er tegnet af den afdøde britiske illustrator I.H. Shepard, forestiller et kort over 100 meter skoven, det sted hvor Peter Plys og hans venner fra de populære børnebøger holder til. Om Peter Plys, forfatteren bag Peter Plys, var engelsk A.A. Milne. Milne skrev oprindeligt fortællingerne om Peter Plys til sin søn, Christopher Robin, som også optræder i det fiktive univers, på dansk under navnet Jakob. Den første bog, Peter Plys, udkom i 1926 og på dansk i 1930. I 1966 købte Disney rettighederne til Peter Plys og udgav samme år den første Peter Plys tegnefilm. Tegningen stammer fra 1926 og har de sidste 50 år været del af en privat samling. Hos auktionshuset Sotheby's havde man vurderet tegningens værdi til mellem 100.000 og 150.000 britiske pund, svarende til omkring 840.000 til 1.265.000 danske kroner. Men det endelige hammerslag blev altså noget højere, nemlig 340.000 pund, svarende til omkring 3,6 millioner kroner. Peter Plys slår egen verdensrekord med det svimlende høje beløb af tegningen, den dyreste bogillustration, der nogensinde er blevet solgt på auktion. Dermed slår Peter Plys sin egen rekord. Det hidtil dyreste bogillustration var nemlig også tegnet af I.H. Shepard og forestillede Peter Plys og drengen Jakob Lege Plys Pind, en leg, kendt fra Peter Plys bøgerne, hvor man kaster to grene ned i en å fra en bro og ser, hvilken gren det er først passerer broen. Den tegning blev i 2014 solgt for 314.500 pund, svarende til 2,65 millioner kroner. I 2006 modtog Peter Plys sin egen stjerne på Hollywoods Walk of Fame i Los Angeles, USA. Foto: Michael Bogner. Copyright 2006. Get to Image. Solgt videre flere gange før tegninger og illustrationer af I.H. Shepard er ikke et sjældent fund hos verdens auktionshuse, og Sotheby's har faktisk selv tidligere auktioneret kortet over 100 meter skoven bort. I 1968 blev kortet solgt for 650 pund, 5.450 danske kroner i dag, og blot to år senere blev kortet igen auktioneret bort, denne gang for 1.700 pund, 14.300 danske kroner i dag. Vi ser frem til at se det endnu en gang om yderligere 50 år, lyder det spøgefuldt fra Philip Arrington, Sotheby's bogspecialist til The Guardian. Læs også: Verdensstjernen satser på comeback, men ekspert er ikke imponeret. Hvad fanden sker der? På auktionen, hvor tegningen blev solgt, blev der solgt yderligere fire andre illustrationer af I.H. Shepard. Det samlede hammerslag endte på i alt 7,7 millioner danske kroner.
I 2005 omsatte Peter Plys brændet for mere end 38 milliarder danske kroner og var dermed den bedst indtjenende tegneseriefigur, kun overgået af Disneys Mickey Mouse.